Er du klar på at være vidne til en af verdens bedste stykke legetøj? Jens, jeg har mit eget sexlegetøj lige her. Den kan strammes rigtig godt og grundigt om pikken. Og så er der også forskellige lyssignaler, man kan give, du ved, hvis man ligesom lige farvild der, hvor det går stramt til. Det her er for eksempel, hvis man skal give en advarsel. Det her er tegn på, at det føles godt. Det her er et tegn på, at man er ved at komme. Og det her er det, hvis hun har det røde. Oh yeah. For satan, du har noget sexlegetøj, du havde der. Er det til dine? Ja, epicness lige der, mand. Så er det bare patter i alle retninger, hva' Jens? Pat. Disse gode. Vi er allerede ved at blive behandlet, undskyld. Hvorfor tror du, folk følger os? Hvad fanden har du lyst til at være seriøs om? Nu er disse der og så videre, kunne jeg forestille mig. Uha, hvad frække Jens? Pæk og patter i alle retninger. Det var bare lige en sidenote. Du kan ikke rende fra forførelsen, min gode herre. Og der var ikke mere luft i mine lunger. Du bliver helt tændt, hva' Jens? Din kinder er helt røde som tomater. Fik jeg den gode stemning tilbage igen? Nej, dit sexlegetøj, Jens, altså. Du vil være en formidabel stripper. Okay, fantastisk. Vi gratulerer dig på din fantastiske pole dance bevægelser. Tak skal jeg. Pigerne strømmer jo til. Hvis det selvfølgelig er piger, du leder efter. Ja, jeg kigger måske efter piger. Måske? Okay, nu vil jeg slet ikke vide, hvad den der dingle ting skal bruges der overhovedet. Vi har det sjovt og så videre. Altså med piger? Fordi hvis det er med drenge, så er det slut med pyjamas partier. Fuck, hvad resten af verden siger om os. Jeg skal ikke have din lystige behårede fætter op i mig. Hold dig væk fra mig, din sexforbryder! Hvorfor ikke? Ha' det godt? Hvordan kan jeg have det godt, den dag jeg står med AIDS op til randen? Det ligesom blev min tur. Hvad mener du med din tur? Jeg har aldrig nogensinde rørt dig! Altså, bortset fra de gange, hvor jeg var beskyttet. Og det havde jeg rigtig stor hygge med. Eller, ja, det kan lyde forkert. Jeg begyndte fucking at blive træt af det der lort. Sandheden gør uendelig, som det svirer i mine øjne, når jeg kigger på dig. Alle folk skriver til mig, at bøsse. Det var da godt nok underligt, at folk de gør det. Jeg forstår slet ikke, hvorfor. Er du bøsse? Nej, jeg er fucking ikke bøsse. Jamen så lad dig være med at klæde dig ud som en homo, mand.